Attention. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 38, 39, 40, 42, 50, 1. 10. 20. 30. 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51. Ja, så har vi så alle hold i gang her i skolestafetten. 5 hold fra Hadsund. Så har vi på bane 6 og bane 8 har vi 2 hold fra Slovakiet. Og så har vi på bane 7 Tradium Handelsgymnasiet. Siger mig ikke så meget, men det lyder i hvert fald dansk. Men Hadsund imponerende. Det vidner også noget om, at der gøres et rigtig, rigtig godt klubarbejde oppe i Hadsund Roklub. Og det gør der jo. Det ved vi jo. Det har der gjort en hel del år efterhånden. Og det ser vi altså også her, at man formår at lave et godt samarbejde med skolerne deroppe i det jyske. Og de roer pænt stærkt. Det gør det bestemt, når vi kigger ud til højre, kan vi se, det er godt nok det slovakiske hold på bane 8, der kører stærkest. Men jeg synes godt nok også, det går hurtigt i maskine nummer 5, i forhold til, at de har et godt forspring. Men det er jo typisk dem, der starter sidst, der også roer stærkest. Når vi kigger ud til højre på den aktuelle 500 meter split-tid. Men de skal altså ro 4 gange 500 meter. Og de fleste af holdene har jo skiftet til den anden roer. Nu mangler vi så bane 7 og bane 8, som skal skifte til deres anden roer. Og det gør de her med et øjeblik. Men det er jo fantastisk at se, at vi har 2 skoler med fra Slovakiet på henholdsvis bane nummer 6 og bane nummer 8. Men bane 1 stadigvæk i spids, og vi er nu her ved 1000 meter mærket. Og om et øjeblik så skifter Hadsund skole 2. De skifter så til den 3. roer, og det skulle de gerne være i gang med nu. Og så bliver det så bane 5, som også er fra Hadsund, som skifter til den 3. roer her om et øjeblik. Og de kommer tættere og tættere på, når vi kigger. 61 meter. 62 meter. Det er fordi, de er i gang med at skifte. Så mister man noget fart. Vil vi opdage nu, at nu går vi garanteret ned i split-tid på 500 meter. Ja, det gør vi 1,57. Nu kommer der en stærk roer i på bane 5, som gør, at vi også skal se, hvordan det går hurtigt med at indhente noget af forspringet for dem foran. Og alligevel har bane 1 en fantastisk stærk roende roer. Bane 1 er godt kørende. Skal det lykkes endnu en gang i et stafetløb og få det førende hold til også at komme først til mål. Se.